Hej og velkommen til vores podcast. I dag taler vi om et meget vigtigt emne. Det handler om, hvordan man på dansk taler om fortiden. Mange lærerne er nervøse for det. De kan præsentere sig selv eller bestille på restaurant, men så snart nogen spørger, hvad lavede du i går, bliver det svært. Og netop derfor laver vi denne podcast i dag. Vi viser dig, at det faktisk er ret let at tale om fortiden på dansk. Men vi vil sige noget vigtigt allerede nu. Du behøver ikke perfekt grammatik. Præcis. Du behøver ikke lange eller komplicerede sætninger. Korte og simple sætninger er helt nok. At tale om fortiden hører til vores hverdag. Vi gør det hver dag, ofte uden at tænke over det. For eksempel på arbejdet, med venner eller med familien. Forestil dig, at nogen spørger dig, hvordan var din weekend? Eller, hvad lavede du i går? Eller, hvad lavede du tidligere? Det er helt normale spørgsmål, og de kommer meget tit. Og netop til sådan nogle spørgsmål vil vi forberede dig i dag. Du skal ikke gøre noget nu. Lyt bare afslappet. Sæt dig godt til rette og nyd denne samtale. I denne podcast viser vi dig trin for trin, hvordan du roligt og sikkert kan tale om fortiden. Uanset om det er med venner, kolleger eller på arbejdet. Vi forklarer dig strukturen i simple sætninger, så ved du altid, hvordan du kan begynde. Du lærer også nemme tips og små tricks, der hjælper dig med at svare hurtigt. For eksempel, hvordan du bygger en sætning klart op, selv når du er nervøs. Du vil opdage, at det er meget lettere, end du tror. Og du behøver ikke at være perfekt. Det vigtige er, at du føler dig tryg og forstår, hvordan sætningerne fungerer. Til sidst deler jeg også mit yndlingstrik med jer. Det er et lille trick, der virkelig har gjort mit dansk meget bedre. Det er kun en lille ting, man kan gøre hver dag. Så bliv hængende. Vi klarer det sammen. Når mange mennesker hører ordet fortid, så tænker de straks på grammatik. På regler, skemaer og svære former. Ja, mange tænker med det samme. Det er for svært for mig. Præcis. De tænker på fejl, på tests, på skole, og så kommer frygten. Men det er egentlig slet ikke nødvendigt. Nej, i hverdagen fungerer sprog helt anderledes. Folk tænker ikke i grammatik. De tænker i mening. De vil bare vide, hvad der skete. Præcis. Hvis nogen spørger, hvad lavede du i går, vil personen bare høre et svar. Ikke perfekt grammatik. Og til det behøver du ingen lange forklaringer. Mange elever blokerer sig selv. De tænker for meget. De leder i hovedet efter den rigtige form. Og mens de tænker, siger de ingenting. Netop. Men her er den gode nyhed. Du kan tale om fortiden uden at kende meget grammatik. Husk bare en vigtig sætning. For at tale om fortiden på dansk, skal du kun kunne 2 ting. Sig, hvornår noget skete, og så hvad der skete. Præcis. Jeg gentager lige. Sig, hvornår noget skete, og så hvad der skete. Men hvad betyder det helt præcist? Det betyder, at du først skal kende såkaldte tidsord. Tidsord er ord, der viser ved dig, hvornår noget skete. Præcis. Disse ord giver din sætning en tid med det samme. Så ved din samtalepartner straks, at du taler om fortiden. Okay, lad os starte med et af de vigtigste ord, når vi taler om fortiden. Ordet er i går. I går er bare dagen før i dag. Dette ord bruger man meget tit i hverdagen. For eksempel i dag. I dag er onsdag. Så var i går tirsdag, og dagen før hedder i forgårs. Det er så mandag. Så kan man huske, det er nemt. Præcis. Det synes jeg er meget hjælpsomt. Jeg tænker altid på min egen hverdag. I dag er jeg her, i går var jeg på arbejde, og i forgårs var jeg måske hjemme. Disse ord hjælper mig med at sortere mine tanker. Jeg ved så straks, hvornår noget skete. Ja, og det er netop pointen. Hvis nogen spørger dig, hvad lavede du i går, behøver du ikke tænke længe. Du kan bare starte med i går.
For eksempel, i går var jeg hjemme, eller i går arbejdede jeg. Det er helt normale sætninger. Nu kigger vi på tidsord, der ligger lidt længere tilbage. Et meget vigtigt ord er i sidste uge. Ja, det bruger jeg meget tit, især i hverdagen eller på arbejdet. En uge består af 7 dage, fra mandag til søndag. Når vi siger sidste uge, mener vi ugen før denne uge. Man behøver ikke at vide præcis, hvilken dag det var. Ordet er nok. Præcis. Du kan for eksempel sige, i sidste uge var jeg meget travl. Eller i sidste uge havde jeg meget at lave. Nu taler vi om weekenden. Weekenden består af 2 dage, lørdag og søndag. Når vi siger sidste weekend, mener vi weekenden før denne weekend. Mange samtaler starter netop sådan. Nogen spørger, hvordan var din weekend? Så kan du svare, i sidste weekend var jeg hos venner. Eller, i sidste weekend slappede jeg af. Og hvis noget ligger endnu længere tilbage, kan du sige forrige weekend. Forrige weekend er weekenden før den sidste weekend. Præcis. For eksempel, forrige weekend var jeg hos min familie. Eller, forrige weekend rejste jeg meget rundt. Det samme findes også for uger. Ja, man kan sige forrige uge. Det betyder ugen før den sidste uge. For eksempel, forrige uge var jeg syg. Eller forrige uge havde jeg ferie. Disse ord hjælper meget, når man vil være lidt mere præcis. Nu taler vi om tidsangivelser med år. Dem bruger man, når noget ligger lidt længere tilbage. Ja, det kommer meget tit. For eksempel i samtaler om arbejde eller flytning. Et meget vigtigt ord er sidste år. Sidste år betyder året før dette år. For eksempel, sidste år arbejdede jeg meget. Eller, sidste år flyttede jeg til København. For eksempel kan man sige, sidste år arbejdede jeg meget. Eller, sidste år flyttede jeg til København. Sofie, så spørger jeg til dig nu direkte. Hvad lavede du sidste år? Sidste år var et meget vigtigt år for mig. Jeg flyttede til København, og alt var nyt for mig. I begyndelsen var jeg ofte usikker og også lidt nervøs. Jeg lærte mange nye ting. Jeg fandt et nyt arbejde, mødte nye mennesker og vennede mig til hverdagen her. Det var ikke altid let, men meget spændende. Det lyder som en stor forandring. Hvad var det sværeste i starten? Det sværeste var sproget på arbejdet. Jeg forstod meget, men at tale var hårdt. Jeg var tit bange for at lave fejl. Og hvad hjalp dig med det? Små skridt. Jeg brugte lidt dansk hver dag. I supermarkedet, på arbejdet og også derhjemme. Jeg sagde til mig selv, det er okay ikke at være perfekt. Det er et rigtig godt eksempel. Du bruger simple tidsord og fortæller alligevel meget. Ja, og sådan føles sprog i hverdagen. Et andet vigtigt ord er for et år siden. Det betyder cirka for 12 måneder siden. Det ligner sidste år, men er lidt mere personligt. Præcis. For eksempel, for et år siden fik jeg et nyt job. Eller, for et år siden var alting nyt for mig. Nu går vi endnu længere tilbage. For eksempel for 5 år siden eller for 10 år siden. Det bruger man, når noget ligger lang tid tilbage. For eksempel, for 10 år siden boede jeg i en anden by. Eller, for 5 år siden skiftede jeg profession. Disse tidsangivelser er meget hjælpsomme, når man taler om sit liv. Især i nye samtaler. Ja. Man fortæller lidt om sig selv. Og man behøver ikke at være præcis. Præcis. Det handler ikke om matematik. Det handler om at vise, at noget ligger længere tilbage. Man kan også sige for mange år siden. Det bruger jeg meget tit. For eksempel, for mange år siden var jeg meget genert. Eller, for mange år siden lavede jeg noget helt andet. Denne form er meget afslappet. Man lægger ikke pres på sig selv. Præcis. Det vigtige er kun, du siger først tiden. Så siger du, hvad der skete. For eksempel,
For 2 år siden lærte jeg meget. Eller sidste år var jeg tit træt, Det er simple, ærlige sætninger. og de er perfekte til her hverdagen. Nu har vi talt om år. Om sidste år og om ting, der ligger langt tilbage. Og det bringer os til en helt særlig tid. Mener du barndommen? Præcis. Den tid, hvor man stadig var barn. Hvor man var lille. Det er for mange et følelsesladet emne. Ja. Og man taler om det meget ofte. For eksempel med venner, eller når man vil lære hinanden bedre at kende. Så spørger jeg dig nu direkte, Mikkel. Hvordan var din barndom? Min barndom var rolig. Jeg voksede op i en lille by. At vokse op betyder at blive stor det sted. Præcis. Da jeg var lille, legede jeg meget udenfor. Jeg var ofte sammen med venner. Det lyder som meget frihed. Ja. Dengang havde vi færre aftaler. Dengang betyder på den tid før. Og hvad lavede du gerne som barn? Som barn spillede jeg gerne fodbold. Jeg var næsten hver dag ude. Det hører man tit, når folk taler om deres barndom. Ja. Mange siger, da jeg var lille, legede jeg meget. Eller som barn var jeg meget aktiv. Aktiv betyder at bevæge sig meget. Præcis. Jeg var også tit hos min familie. Familien var dengang meget vigtig for mig. Dengang er her igen et godt ord. Ja. Man bruger dengang, når man taler om en bestemt tid i fortiden. Og når man vil sammenligne noget. Præcis. Man kan sige, dengang var alt lettere, eller dengang havde jeg mindre stress. Det er meget typisk. Et andet vigtigt ord er barndom. Barndom er den tid, hvor man er barn. Altså før man bliver voksen. Præcis. Man kan sige, min barndom var dejlig, eller min barndom var ikke altid let. Det hører man også tit. Nu har vi lært mange tidsord at kende. Ord som i går, i sidste uge, tidligere eller dengang. Og netop disse ord hjælper os i de næste trin. For nu handler det om typiske spørgsmål, som folk stiller i hverdagen. Præcis. Spørgsmål, der kommer meget tit. På arbejdet, med venner eller når man møder nye mennesker. Og mange lærerne er netop bange for disse spørgsmål. Ja. Men med de tidsord, vi har lært, bliver disse spørgsmål meget lettere. Et meget typisk spørgsmål er, hvad lavede du tidligere? Det spørgsmål hører man ofte, når man taler om arbejde eller livet. Præcis. Og her kan du svare helt roligt. Du behøver ingen lang historie. En kort sætning er nok. For eksempel tidligere arbejdede jeg som sælger. Eller tidligere studerede jeg. Eller helt enkelt. Tidligere arbejdede jeg i mit land. Det er klare svar. Præcis. Tidsord først, så sige, hvad der skete. Et andet meget typisk spørgsmål er, hvordan var dit liv før? Det lyder måske svært, men svaret kan være meget enkelt. For eksempel, mit liv var tidligere roligere. Eller mit liv var før helt anderledes. Eller før havde jeg mindre stress. Disse svar er meget personlige, men ikke komplicerede. Præcis. Man kan også sammenligne lidt. For eksempel før og nu. Ja. Du kan sige, tidligere var mit liv lettere. Nu er det mere stresset. Det er en meget typisk måde at tale på. Et andet spørgsmål er, hvad lavede du før dit arbejde her? Dette spørgsmål kommer ofte på jobbet eller hos nye kolleger. Præcis. Også her hjælper den samme struktur. For eksempel, før arbejdede jeg i en anden virksomhed. Eller før lavede jeg noget helt andet. Nu har vi talt om typiske spørgsmål og korte svar. Ofte handler det om enkelthændelser. Men meget tit taler vi også om rutine. Altså om ting, man gjorde regelmæssigt. Præcis. Rutine betyder ting, der var de samme hver dag eller ofte. For eksempel morgenen. Mange fortæller gerne, hvordan deres dag begyndte før. Ja, det kender jeg.
Man siger så for eksempel, tidligere stod jeg tidligt op. Præcis. Eller, tidligere drak jeg altid kaffe om morgenen. Når vi taler om rutine i fortiden, så bruger vi ofte simple verber. Verber som stå op, tage tøj på eller spise morgenmad. Præcis. For eksempel, jeg tog tøj på, eller jeg spiste morgenmad. Det er meget daglige sætninger. Ja, og netop derfor er de vigtige. De hjælper dig med roligt at tale om din hverdag før. Jeg giver dig et eksempel fra mit liv. Tidligere stod jeg op 7:00. Så tog jeg tøj på og spiste morgenmad. Det lyder meget klart. Ja. Og det er ikke kompliceret. Det er korte sætninger, en efter en. Man behøver ikke putte alt i én sætning. Præcis. Hellere flere korte sætninger end en lang. Efter morgenmaden gik jeg på arbejde, eller derefter gik jeg i skole. Derefter er også et godt ord. Ja. Derefter viser rækkefølgen. Først det ene, så det andet. Det hjælper, når man fortæller. Præcis. Når du taler om rutine, kan du bruge ord som altid eller ofte. For eksempel, tidligere arbejdede jeg altid 8:00. Eller, jeg gik ofte til arbejde til fods. Det gør klart, at det var rutine. Nu, hvor vi har talt om rutine, tænker man ofte automatisk på før og nu. Ja, det sker helt af sig selv. Man sammenligner. Når jeg tænker på min barndom, siger jeg tit, tidligere var mit liv meget roligt. På hvilken måde roligt? Jeg havde få aftaler. Jeg stod op om morgenen og legede bare. Meget udenfor, meget bevægelse. Det kender jeg godt. Tidligere havde jeg også næsten ingen bekymringer. Det kender jeg godt. Tidligere havde jeg også næsten ingen bekymringer. Og så kom skolen. Da jeg var lille, gik jeg i skole hver morgen. Som barn havde jeg også en fast skole hver dag. Præcis. I min barndom var skolen en stor del af mit liv. Ordet barndom bruger mange, når de taler om den tid. Ja, barndom betyder den tid, hvor man stadig var barn. I skolen lærte jeg mange venner at kende. Jeg også. Tidligere brugte jeg meget tid med klassekammerater. Klassekammerater er folk fra den samme klasse. Præcis. Efter skole legede vi ofte sammen. Hos mig var det lignende. Da jeg var lille, lavede jeg lektier om eftermiddagen. Lektier hører for mange til skoletiden. Ja, derefter havde jeg fritid. Fritid er tiden uden skole. I min skoletid kunne jeg især lide idrætstimerne. For mig var det musikundervisningen. Når man taler om det, bruger man ofte tidsord. For eksempel, tidligere da jeg var lille eller i min skoletid. Disse ord viser med det samme, at vi taler om fortiden. Præcis. Man kan sige, i min skoletid var jeg ofte træt. Eller, som barn var jeg meget nysgerrig. Nysgerrig betyder, at man gerne vil vide meget. Det passer godt til skolen. Dengang var meget lettere. Jeg behøvede næsten ikke at bekymre mig om noget. I dag er det anderledes. Ja, i dag er min hverdag fuld af opgaver. Arbejde, aftaler, planlægning. Man tænker meget mere. Præcis. Før levede jeg bare dagen, som den kom. Nu er alting mere struktureret. Mit liv var også roligt dengang, fordi jeg havde lidt ansvar. Ja, det er en stor forskel. Som barn skulle jeg ikke træffe beslutninger. Jeg vidste, hvad det der skete. Skole, frokost, lektier, lege. Det var den normale rutine. Præcis. Hverdagen var klar, og det gav tryghed. Det husker jeg også. Tidligere vidste jeg altid, hvad der kom næste. Stå op om morgenen, så skole, derefter tid med venner. Og om aftenen hjem. Ja. Denne rutine var enkel, og den var den samme. Før vi går til det næste punkt, vil vi kort inddrage jer. For mig er det det vigtigste punkt. Vi vil gerne vide, hvordan I har det, og hvad I tager med fra denne podcast.
Tag et øjeblik og tænk lidt over jer selv. Tænk engang på jeres egen barndom. Hvordan var jeres barndom? Var den rolig eller mere livlig? Havde I mange venner? Eller var I gerne alene? I behøver ikke skrive en lang historie. 1 eller 2 sætninger er helt nok. For eksempel, vores barndom var skøn, eller min barndom var rolig. Eller, da jeg var lille, legede jeg meget udenfor. Skriv en sætning om jeres barndom i kommentarerne, Det er en god øvelse til at tale om fortiden. og også en god øvelse til at tænke over jer selv. Der er intet rigtigt eller forkert. Alle oplever deres barndom forskelligt. Det vigtigste er bare, at I skriver eller taler. Så bliver I mere sikre. Og det er præcis det, det handler om her. Nu vil vi give jer et tip, der ændrede alt for mig. Et tip, der lyder simpelt, men giver meget. Jeg begyndte en dag at skrive dagbog på dansk. I starten var jeg usikker. Jeg troede, jeg behøvede specielle emner eller god grammatik. Men det passer ikke. Jeg skrev ingen lange tekster. Jeg beskrev bare min hverdag. Helt normale ting. For eksempel skrev jeg, i dag stod jeg tidligt op, jeg arbejdede, om aftenen var jeg træt. Ikke mere. 3 korte sætninger. Og netop det var nøglen. Det synes jeg er rigtig godt. Mange tænker ved dagbog straks på lange tekster og mange følelser. Ja, præcis. Men min dagbog var ikke en roman. Den var mere som et spejl af hverdagen. Stå op, arbejde, spise, sove. Ting, der sker hver dag. Og jeg opdagede, om netop det taler vi også i virkeligheden. Hvis nogen spørger, hvad lavede du i går, fortæller jeg lige det. Det er det, jeg allerede har skrevet. Det betyder, at dit hoved allerede kender sætningerne. Præcis. At skrive hjælper hjernen. Sætningerne er allerede der. Og når man så skal tale, er det meget lettere. Jeg prøvede det senere også. Om aftenen skrev jeg kort, hvordan min dag var. For eksempel, i dag var jeg på arbejde, jeg havde meget at lave, jeg var træt om aftenen. Det tog kun 2 minutter. Ja. Og det er vigtigt. Det skal ikke være stress. Ingen kontrollerer det. Ingen læser med. Man øver helt automatisk fortiden. Ord som i dag, i går eller om aftenen kommer af sig selv. Og også følelser. Præcis. Jeg skrev tit, jeg var glad, eller jeg var stresset, eller jeg var rolig. Det hjælper meget, fordi man lærer at tale om sig selv. Og det er i sidste ende alt, man behøver. Hvis I kan beskrive jeres hverdag, kan I også tale om jeres fortid. Uanset om det er på arbejdet, med venner eller i small talk. Derfor siger vi klart, at skrive dagbog på dansk er en game changer. Ikke kompliceret, ikke perfekt. Før vi siger farvel, vil vi bare kort sige tak. Ja, tak fordi I tog jer tid og lyttede helt hertil. Vi ved, det er ikke altid let at lære dansk. Og at tale om fortiden kan føles mærkeligt i starten. Derfor håber vi, at I i dag føler jer lidt mere sikre. Måske har I mærket, at I allerede kan meget mere, end I troede. I har hørt, at jeres hverdag er nok, At jeres historier er vigtige. og at I ikke behøver perfekte sætninger for at blive forstået. Hvis I kunne lide denne episode, bliver vi glade for et like. Det hjælper os med at fortsætte podcasten. Skriv også gerne til os i kommentarerne. For eksempel, hvad var nyt for jer i dag? Eller, hvad vil I gerne lære næste gang? Måske vil I tale om fremtiden, Eller om følelser. eller om typiske samtaler i hverdagen. Vi læser virkelig jeres kommentarer. Og mange af vores afsnit kommer netop fra jeres idéer. Hvis I har lyst, så del også podcasten med andre. Måske med venner, der også lærer dansk. Sammen lærer man ofte lettere. Og glem ikke det lille tip fra i dag. 3 sætninger om dagen er nok. I dagbogen eller bare i hovedet. I dag, i morgen, skridt for skridt.
Vi glæder os meget, hvis I er med igen næste gang. Indtil da ønsker vi jer ro til at lære. Og stort mod til at tale. Vi ses snart. Hej hej, og tak til jer.